Der er gået 3 år, og vi synes godt, at vi kan være vores indsats bekendt. Uden os var det aldrig gået. Og det er utrolig vigtigt, at vi fortsat har fokus på en stram udlændingepolitik. Også på hjemsendelse. Udlændingespørgsmålet er et gigantproblem for vores samfund. Kriminelle andengenerationsindvandrere skaber utryghed på gader og stræder. Kan vi ikke bare forbyde dem? Eller... Midt i alle de problemer, vi har med tilstrømningen af de fremmede, er de andre partier nu ved at skaffe os et nyt problem på halsen. Er det ikke utroligt, at et enigt Folketing kan forlange bedre forhold for vores dyr, når de transporteres? Dansk Folkeparti har sat Danmark på den rette kurs. Men vi skal videre frem. Det er Danmarks fremtid, det gælder.